Jeg skal børste tænder på Rune, og når børnene er ligesom Rune i 6-årsalderen, så er de store nok til at stå op og få børstet tænder. Det er stadigvæk rart at have dem placeret foran sig, så de vil lægge deres ryg mod ens mave og brystkasse, og så kan man have deres hoved op i sin arm. Lænen op i sin arm, så har man stadigvæk sin hånd fri til både at støtte hovedet, men også til at hive stille og roligt ud i kinderne, så man kan kigge ind i munden samtidig med, at man børster. Og så kan man også flippe hovedet baglæns, som jeg gør på dig nu, Rune. Læne hovedet tilbage, og så kan jeg kigge ind i munden og se, hvad det er, jeg børster. I 6-årsalderen, der går man fra at være barn med mælketandsæt til at få det, der hedder blandingstandsæt, det vil sige, at man begynder at få blivende tænder. Og de første blivende tænder, man får, det er 6-årstanden. Det er den store kindtand, som man skal bevare resten af livet, som sidder bagerst i tandrækken. Og den skal man være rigtig omhyggelig med at børste. Så det viser jeg nu, Rune. Gæb du bare højt op. Stadigvæk skal man børste, som man gør på de små børn, systematisk og effektivt. Det vil sige, at man skal gøre det på den samme måde, hver gang man børster. Og jeg starter altid med at børste tykke flader. Sådan her. Hvor er du bare god, Rune. Super dygtig. Og så læner jeg Runes hoved tilbage, støtter nakken, så jeg kan kigge ind samtidig med at børste. Okay, hvor højt op, Rune. Ah, hvor er du bare dygtig. Når jeg så har børstet tykkefladerne, så går jeg i gang med at børste sidefladerne, der vender ud mod kind og læbe. Og der er det godt at kunne løfte ud i kinden, så jeg kan se, hvad jeg laver. Man kan lukke lidt sammen, Rune. Sådan der. Fordi musklerne er stram i kinden, så det er svært at komme ind, hvis man ikke lukker lidt sammen. Så ellers så rammer man ikke det inderste. Og igen, op og børst, så man rammer tandkødet, så man får fjernet de belægninger, der sidder helt op i kanten. Så længe man laver cirkulære bevægelser, som jeg gør her, luk bare munden lidt sammen, Rune. Super. Så længe jeg laver cirkulære bevægelser, så skader man ikke tandkødet. Så drejer der lidt den her vej. Op og børst. Ej, hvor er du bare dygtig, Rune. Super flot. Så gør jeg det samme i underkæben. Ud mod kinden. Og husk at få børstet alle tænderne i rækken. I den her aldersgruppe, der får man jo så også blivende tænder i underkæbfronten. Og man kan se på Rune, så har han faktisk fået 2 nye tænder her. Og han mangler en mælketand, som han har tabt. Har du rokketænder, Rune? Lille smule. Sådan der. Så mangler vi indersiden. Og det er det samme igen. Helt op på tandkødet og børste. Rundende bevægelser. Så kan man dreje tandbørsten lidt, så man kan få børstet på forsiden her. Der var en rokketand. Hva? Og helt ind og børste på indersiden. Den bagerste tand. Og i underkæben det samme. Og det er igen svært at komme til fra tungen hernede. Så man er nødt til at skubbe lidt på den, ikke også, Rune? Maser jeg lidt til den. Det kan de børn, synes børn ikke altid særlig rart. Man skal derned. Flip tandbørsten i underkæbfronten, så man får børstet sådan her. Man kommer helt ned og børst på tandkødet. Og så igen helt ind bagved. Så er jeg kommet hele vejen rundt. Og som sagt med 6-årstænderne, så tager det lang tid fra de bryder igennem slimhinden, og til de er i niveau med de tænder, der ellers er inde i munden. Så derfor skal man lige gå dem efter, for når man børster sådan her, så rammer man ikke tykkefladen. Så derfor gør jeg det, at når jeg skal børste 6-årstændernes tykkeflade, så vipper jeg tandbørsten til siden, jeg drejer den sådan ud til siden, og så kan jeg komme ind og børste den helt for sig selv, og få skuret tykkefladen. Og det samme med den anden side. Jeg læner lige det hovedet lidt baglæns og hiver dig lidt ud i kinden. Sådan der. Hvor er du bare god. Skure, skure. Og i underkæld. Ned og børste. Tykkefladen. Som sagt, det tager faktisk 1,5 år for sådan 6-årstand, fra den bryder igennem slimhinden og til den er i niveau med de andre. Og i den periode, der er den i stor risiko for at få huller. Og der skal man være ekstra opmærksom med at børste på den. Tør. Smukt. Så er du færdig, Rune. Så har du fået fine rene tænder.